Nu kan du give fantasien frit løb med de nye Color Kadabra skift farvetusser. Tusserne, der skifter farve, som ved magi. Du kan tegne ting, der ellers synes helt umulige. Eller tegne synligt og farve bagefter. Man kan altså også tegne andet end hjerter. Ja, ja. En sommerfugl med det smukkeste mønster. Der flygter fra en raket med de sygeste flammer. I haven står de allerskønneste blomster. Der skjuler en ond drage, som ligger på lur. Nu kommer den stærke ridder i sin sorte rustning. Han får øje på dragen og trækker sit sværd. Men dragen spyrer ild. Ridderen tager sit skjold med et hjerte på. Og så bliver natten pludselig fuld af hjertevarme. Og ridderen og dragen beslutter sig for at blive bedste venner. Og åbner en fødselsdagskagebutik. Ja, og dragen tænder lysene med sin ildånde. Tag en eller flere pakker Color Kadabra-tusser og giv din fantasi frit løb.